Bolaños. Nicolaj Jørgensen har skiftet side, kommer ud i højre side her. Cornelius. Og så er det tæt på et talmål. Rammer stolpen. God plads omkring Bolaños. Tager bolden med sig videre. Bolaños. Og i anden omgang Santin. Og i tredje omgang Steffen Rasmussen. Og skifter over til Nicolaj Jørgensen, som vælger at trykke af. Steffen Rasmussen kommer på tværs der. Det er Claudemir, der løber ned og tager højre bak positionen. Godt spillet af Stefan Petersen, og førnævnte Claudemir kommer på tværs. Og kontramulighed til FC København, og måske en af de gode her. Nicolaj Jørgensen kommer godt på tværs. De er fire AGF'er imod fire FC Københavner. Og her er det Bolaños, der er den sidste FCK'er. Bolaños. Bolaños. Fræk spillet til Santin. Og et helt eminent mål. Bolaños var sat op til Cesar Santin, som drøner ud til stemningstribunen i parken. Her er det Nicolaj Jørgensen. Giver altså også plads til FC København kan komme den anden vej, og det gør de her. Og netop Santin! Stor redning af Steffen. Og en ond balanceakt for AGF, og der skal altså passes på, der ikke bliver dobblet op på måltavlen. Det der, det er altså en eminent kasse, som Andreas Cornelius får sat ind. Og han vil også være med i at score fire mål i sæsonen, for det har han netop også gjort. Karras ind på venstre kant og flytter sådan bagover som højre kant. Det kan godt se sådan ud, ja. Ja, strafspark. Ja, strafspark her. Og så siger han lige goddag til sin nye rolle, Stefan Petersen. Han er lige blevet flyttet ned som højre bak. Santin over for Steffen Rasmussen. Overligger han. Ja. Nu er fleksibiliteten i truppen. Cornelius overfor Stefan Petersen bruger kroppen så strålende her. Cornelius, og så straffespark, og han er ikke et sekund i tvivl, dommeren. Og dermed er der altså mulighed for at gøre skaden god igen. Ja, han imponerer. Stor som en udsmider. Det er et godt udtryk. Og dermed altså Santin, der skal forsøge at gøre skaden god igen fra før, hvor han ramte overliggeren. Santin. Og dengang lykkedes det. Og 3-0 til FC København. Stensikker sat ind. Jeg vælger så lidt den anden strategi her. Starter med at kigge på målmanden, men kigger så lidt ned, og så bestemmer han sig for, at jeg er ligeglad, hvor målmanden han går hen. Og sparker jeg den simpelthen bare i kassen, og det er så det, han gør her. Og dermed altså også femte sæsonmål til Cesar Santin.